Hej og velkommen til den her video. I dag laver vi part 2 af Random Loot, og vi har lige vundet. Så okay, så jeg er Midas. Jeg har Sommer Midas. Og det er min epic. og jeg Og det er har... ham her, og det er hans legendary. Ja, så, men hvis I ikke har set part 1, så skub ned på kanalen og se den. For den er altså virkelig god. Jeg siger ikke, om vi vinder eller taber, men vi kommer i top 5, ved jeg. Ja. Så, og måske vinder. Nå, nu har jeg fået... Så du kan se over ham. Så her har vi faktisk vundet. Han er crown. Har du ikke også set? Jo, men det viser det bare ikke. Det kan jeg lige prøve at få frem. Ja, det er så mange crown wins, du har. Der står, du har på min skærm. Det er så mange crown wins, du har, hvis du liker og subscriber. Og hvis du bare liker, det er altså helt hygge, så har du... Eller... Så har du sådan Vi har lidt problemer med lyd lige nu. Ja, men vi vil godt have, at I kan høre lyden, fordi i part 1, der kan vi ikke. Vi kan ikke høre det. Jeg prøver lige at slukke headsetet. Det er nu, det er slukket. Nu er slukket. Headsetet blev afbrudt. Men jeg er blevet 100%. Nå ja, det er fordi, vi har gjort det her. Nå, Vi fandt ud af det. så nu er der krudt på. Nu skal vi svinde igen. Lyt dig selv på den her. Nå jo. Ja. Nu er vi klar. Vi har fået liv på, og nu dur det alt sammen. Kom nu. What the heck? Nå, Nej, men det er fordi på headset, du skal Ja, det er der. Skal vi ikke lande samme sted? Jo, bare samme sted. Vi går efter. Det bliver nok lidt. Nu siger jeg, der kommer til at kalde mig. Nej. Godt. Sådan, så vinder vi lige igen. Som du kan se her på vores... Jeg har kronen. Jeg skal lige have klar. Ja. Er du ready? Er du klar? Er du ready? Ja, vi tager håndtegn. Kom nu. Nej, Ja. Second Oh. try. Eller first try, næsten. Ja, first try. Ja. Okay, så lige stumperne af. Skal vi bare tage os? Ja, jeg tror. Giv det hen. Giv det hen. Så nu har jeg taget sokkerne af. Men du det igen? Det gør jeg 100%. Selvom vi vandt sidste med sokker. Ja. Jeg kan bare mærke Nå, det her. lige meget. Er vi klar? Nå, det er godt det der. Kan vi få nogle W's i commentsene? Så, ja, finder vi noget. Så vinder vi. Fuck, det er godt hen. Hvis du liker, så kan det være, at vi kommer i top 5. Men hvis du gør begge dele, så vinder vi. Ja, Tror vi. Ja, tror vi. Ja, det tror vi. Og hvis vi ikke vinder, så er det fordi, at vi spiller Så må du gerne unsub, men vi vil rigtig gerne have, at du bliver ved med at have din top på os. Fordi det støtter os. det gør os stærkere, og så vi bliver ved med at uploade videoer. Ja, fordi så går vi efter, og vi så snart ved at ramme 300 subs. Ja, vi og har det 201. Vi tager 290. Og når den her video kommer ud, så brænder det op med subs. Og nej, jeg må ikke få den her nu. Kom nu. Der er nogen, der er nogen her. Ja, nu. Vi skal pickaxe. Nej, hallo. Skal vi dræbe dem? Jamen, nu skal jeg tage dem med pickaxe. Hvis det er rigtigt, så er det slut. Hey, jo. Han ramte. Kom nu! Godt det Ind der. nu! Vi pickaxe er lige færdig. Nej, til! Nej. Ram! Død! Kom nu! Har du noget apple loot, fordi... Det var pizza. Jeg er pizza. Nå, fordi hvis du har noget epic, så skal jeg godt bruge det. Er det ikke... Nej, jeg har epic. Nå jo, det er rigtigt. Du har epic. Du skal have lidt mere i kisten. Nå, tak. Nu har det bare gået lige så godt som sidste game. Business turn. Vi får jo... til der her med... Let's go. Okay. Vi har en gun. Jeg er tilfreds. Vi har en gun. Nu kan det bare long Må jeg få din snapskud? Yep, så jeg har... Fuck, jeg har 18. Lad ligger lige 18. Ja, kom op på tom. Jeg har en knaldet. Okay. Men jeg kan jo bare komme ned med den her knaldet. Jeg ved, hvor der... Okay, hvor skal han? Nej, et eller Der er en vault her på mit mark. Og det der. Og så er der også en vault her. Dum. Og så er der også en vault, hvor... Og der fight. Skal jeg bare lige fight den, bare lige for sjov. Nej, men det er lavish. Men lavish. Nej, den her sniper har jo ikke sigtet. Det er ikke... Den er ikke sigtet på den, okay. Så Det er stadig challenge, er stadig i gang. Men det er bare fordi, jeg er ikke særlig god med snipersigte. Så det her. Jeg er bedre med snipersigte. Okay, altid have øjnene på vejen. Ellers så sker det der det skal du også! Ui. Vores højeste mål kommer nok. Skal vi loot her? Ja, vi skal op på noget gold. Ligesom jeg er gold. Ja.
rap. Jeg tror, hvis vi skal op til de sted, det er godt. Ja. Og du har den der. Jeg har business. Ej, det vil jeg bruge nemlig. Okay, skal vi tid på der, eller skal vi tage herind i Ritchie? Eller nej, vi tager det andet sted. Men der plejer aldrig at lande nogen. Men der er volden taget. Nej, det ved du ikke. Jo, prøv at kigge. Det der kryds. Nej, men det er ikke det. Sådan er det ved alt. Godt. Så går vi derhen. Er klar? Nej, det ved du jo ikke. Dobbelt salto. Så du betaler. Okay, bare stop her. Stop her. Så er der nogen. Det er bossen. Der er bossen. Nej, den flukker vi. Øj, der er blot ud. Kom her, boss. Der er 2. Der er en. Prøv at se, hvad det er. Der er den rigtig. Jeg tror, jeg kan den rigtig. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke gøre noget. Død? Prøv lige her. Jeg var fint her. Han blå. Nej, hvor er det sindssygt. Det skulle jeg bruge sidste gang. Kom med mig. Der kommer Garden, han er herinde hjem her. Okay. Virkelig. Bag der, jeg skudt efter. Jeg kommer. Ja, jeg tror ikke, det er rigtigt, men en lille trashing. Kan du så prøve at dræbe bossen nu? Og bossen? Eller bare prøve at finde bossen? Hvor er bossen? Nej, jeg finder den. Ja, I skal ikke tage af mit aim. Det er fordi, jeg ikke har sigte på. Ja. Boss? Ja, hvad er forskellen? Ja, men det er bossen. Ja, så skal jeg bare lige finde Jeg ved ud. ikke, hvordan det er. Han er svæver nu her. Jeg tror ikke, jeg kan huske det. Han er herinde. Kom her, boss. Han var ovenpå. Hvor er han? Han er helt øverst. Kan du? Når der er den til safety. Jeg er her. Flipper de tøj. Der er du. Hey, kom her, boss. Hey, jo. Ja, jeg skal nok kigge her. Okay, godt. Du skal have noget med kilde. Jeg skal virkelig have noget. Og så også noget movement, måske. Jamen. Okay, kom nu. Der er vi jo. Vi har nået 2 Olsen. Vi har det mindste været nu en gun, som er... Og En gun. Ja, en gun. Vi har det nu 4 kills. Godt. Og 0 andet nu. Det er det. Tilfreds. Kom, tag det til der gift. Den er sikker på. Den er sikker. Så er jeg godt lært for mig. Jeg har rigtig lige taget det. Nok pistol. Dem vil jeg gerne have sidste gang. Nok pistol. Så, det er fint for mig. Det er ikke fint for mig. Skynd dig, vi skal derud til den næste. Hvorfor droppede du den? Hvad? Droppede du den ikke, eller gik Jo, men der er kun 30 tilbage. Ja, Okay. det er også noget healing. Jeg ved det, hvad? Du krænker den. Chok. Jeg har shockwaves. Der er en kiste. Vi skal have lucky alle. Vi skal have lucky alle. Kom, skynd dig, vi skal herud. Nej. Ja, man får en epic! Man får en epic gun af at dræbe den her Gatha. Kan du ikke huske det? Men det er jo ikke så godt. Jamen, men det er en gun. Hvad er det For for mig. Det er sådan, det er en A-op. Det er en nemmeste A-op. Kan du huske den? Ja, det er sådan faktisk, den er ret god. Den skal vi tage. Og så kan vi også se næste zone. Det er ikke den bedste af jer, men den er god. Det kan huske. Det var ligesom OG-dage. Der var den der AK-4700. Skar. Nej, det var ikke det. No. Ja, jeg kan altså ikke noget gøre noget med de der bots. Der er roligt. Min sniper er endnu meget bedre. Sådan. Men hvis du er lige dræbt dem alle sammen, så kan du få en mission. Hey. Se. Ja, nemme sager. Godt. Nu. Kom lige med Jeg synes, kroppen. men jeg skal lige have public view over det hele. Lad mig se, hvordan jeg gør det her. Her vil du have en shockwave. Ja. Vil du have en shockwave? Ja. Så vi går på tårnet og gør det. Nej, men vi skal jo hen på... Skynd os. Okay, nej, men den er... Der er scooter, Jamen, jeg tager låspad. Ja, det gør det bare. Så tager jeg scooter, som for hurtigt. Der er flow, baby! Og fuck, det gør jeg sgu også. Jeg lader bare en ligge. Der er det med noget på. Godt. En go flow, baby. Ej, jeg kan sagt, det kommer ned. Okay. Og jeg håber, der ikke er nogen. Eller der ikke har været. Ja. Okay, vi ved godt, det er lidt kedeligt, men vi er jo nødt for at have en gun. 4G. Jeg var indtil videre af 100%, hvad hedder det nu? Part 1'eren. Den spændende, vil jeg nok sige. Fordi det gik ret...
dårligt, kan man godt sige på en måde. Men det gik godt til sidst. Og jeg er nødt til at få test til slut. Ja. Jeg er godt. Nej. Jo, det er godt, det er godt, det er godt. Nej, men jeg kan ikke bruge den. Nej. Okay, jeg har åbnet nu. Nu, jeg har en måde til at få den rigtig klar. Det der, det er dig. Det der, det er... Let's go! Nu kan vi fejle. Nu er det næsten lige, for du er bedre, du mig, ikke? Nærmest. Men okay, nu skal vi, nu skal vi lidt ud og fejle, fordi... Nej, jeg har lige lagt mærke til Nita. Hun dropper jo en lilla shotgun, når hun dør, sammen med hendes Nifix. Jeg smutter ind i den der by ind i. Fordi vi skal have nogle lus, vi skal jo. Okay, så du godt kunne se noget. Vi går ikke efter en million endnu. Det er nok endgame, det bliver sådan noget der. Ja. Skal vi gå efter en million? Hvor er der glæder den på grund her? Tror jeg ikke. Eller jo, Jeg skal lige tror jeg. Hvor er der den her? Så. Nej, det er dårligt. Please sige epic. Rejsen er høj, min. Ej, hvad er det så? Kom her, skal lige Lykke er der, er det? Mamma har der. Ej, jeg pikker ikke sådan, bare for sjov. Kom her. Hvor er det? Han er en goalie. Du dræbte også en anden. Han ved det, han sluttede det godt. Det er helt bedre. Prøv at se på, hvis vi får en gravblade til mig. Nej, han er død. Han havde alt det her nu. Nu har jeg gravblade. Den kan du også bruge til at fejre også. Ja. Og den er faktisk god. Der er flere her. Ja, kan du kilde sig 2. Oj, jeg er sådan en monkey. Du får en anden end Hvad for den anden? Tak. Og næse. Han kan næse. Nej, drej ham hen, så vil de mig kills. Nej. Han er lidt som Nickman. Hvad fanden er Magnæs? Hvem er Magnæs? Jeg siger til ham, og så... Ej, mamacita. Hvem er det? Jeg ved ikke, hvem det er. Vi bliver snappet på derfra. Jeg tror sgu ikke det er derfra, for den er trash as Jo. fucking. Kom, lad ham tøjne. Han er... Skrid Magnæs. Jeg ved ikke, hvem det er. Hvem er det? Prøv at kigge. Hvis jeg kigger på hans navn, så kan jeg nok. Gustav. Ja. Er det bare som stopper? Nej, det er... Ham vi kender? Ja. Nå. Okay, jeg siger bare til skolen, at jeg vidste ikke, du havde med Magnæs. Jeg vidste ikke, jeg havde det. Jeg skulle aldrig... Jeg følte aldrig spille med ham. Magnæs. Jette. Mario. De kommer os. Så vi kan du ved, at der er rigtig lige over dig. Er ni volden ikke taget? Nej. Få noget æble til mig. Men du får den tid. Nej, men synes det. Jeg Bare tag alt. Tag alt. Også over på den der side. Yes. Der skal sgu være noget gold. Nej. Lidt En nemes ager, som jeg allerede også har. Der er ikke noget gold. Men der er også en i midten. Der plejer at være en i midten. Der er crown. Der har vi. Ikke i dag. Den er chest. Og den får jeg ikke noget sejt. Vi er nødt til at gøre på at dræbe den. Skal du ikke dræbe den? Der er 3 millioner her. Helt lige hurtigt. Jeg flår bare ved hvis. Så lige her. Det går det fint. Ui, der er nogle lige her. Det ved jeg jeg ikke. En foto navn. Jeg var her så aldrig. Jeg synes faktisk, jeg skal gå ned i vorten igen. Der er ikke. Han er vi dræber ham. Dræber vi ham? Tror du ikke, han er shreddy? Ned i vorten igen. Hvis det kommer, så bliver han flået til plukfisk. Og så er en statue. Og jeg er en busk. Noget godt der. Der. Og så lige hurtigt her. Rettet kameraet, så I kan se alt, hvad vi... Det var sgu da værre, det der. Så skal vi... Der er det. Du er tæt på det. Er det godt? Det er godt. Der ligger det godt, du har. Der var det der. Hvor langsomt at gå.
Kom. Gå. Hey. Der. Rebooting. De skal have den der på. Så de rebooter. Hvad de? Jeg må godt bruge den her til at komme fremad. Hej, Rottemand. Tag vent den. Bag dig. Vent den. Du kommer op her. Lidt ud i hjemmesiden. Der er luften! What? Den skal vi toilet her. Øj, det er min øjne. Han er altså... Jeg kan ikke ham meget det. Kan jeg godt være med på. Jeg føler bare, at jeg kan meget mere. Jeg skal se det efter. Men jeg er sikker på, at jeg... Okay. Jeg skal ikke få uploadet de andre videoer egentlig. Men du har den. Var det? Jeg følte bare sådan ret igennem ham. Havde du movement? Ja. Nej. Det var det godt. Og jo, den der lille katrannefisk. Den er stjålet 2. Chokpæs har jeg det. Tag lidt i den, og så... Det taler vi ikke om! Sådan. Jamen, hvis jeg ikke havde blokket der, så ville jeg være død. Okay, ja. Jeg har forstået, at du er god til spil. Kan jeg vide, om vi vinder? Ja, det er nu. Ja. Chat, GG's. Ham her. Der er GG's chat. det er ikke slut. Nu. Okay. Den er fisk ikke sjov. Den der fisk, ja. Okay. Aldrig stol på en blå fisk. Men så fordi vi ser med på part 3 og videre, hvis Part det tre. sker. Men det tror jeg, det gør. Gør den her til